Årets første fisk. Kjeld König. Det blev vist første, største og eneste. Ja, det er fandme fint. Den kan du godt tage med hjem, den der. Det giver jeg ikke. Det skal du sgu da ikke sige af. Den er pæn, den er Kjeld. Nej, det er en nedgængsfisk. Det er en.